want you to know. Men hvis vi skal igennem alle 44 symboler, så kan det godt begynde at blive lidt trængt. Men I er selvfølgelig velkommen til at komme, altså med det I mente, er I selvfølgelig velkommen til at komme ind på den, det jeg ikke selv lige kan huske symbol. Er I med på den? Ja. Ja. Godt. Altså den her, den hedder, og jeg har desværre fundet dem med engelsk undertekster. Så den hedder livsenhedsprincippet. Det første glimt af guddoms eksistens. Det er jo så, hvis jeg nu spørger jer, og kan I komme med et synonym for det her symbol? Det er nævnende væsen. En der siger levende væsen, en til guddom, en til jer. Som i det store, så i det små. Ja, det er godt. Som i det store, så i det små. Makrokosmos. Makrokosmos. Tre kosmos. Ja. Ja. Er du ked af at tale lidt højere? Ja, det er mange. Ja. Det er en helt lille. Jeg taler lidt højere. Sådan her er det godt. Skal I høre, når jeg taler sådan her? Ja, så ja. Ja, det er nogle gange, hvis man har lidt højere og vendet pitch, så går det renere igennem. Jeg har en bedstefar, som havde høre. Han er i 2. verdenskrig. Han var japaner. Så var han, kæmpede han for amerikanerne på amerikanernes side under 2. verdenskrig. Og så stod han der ved siden af kanonen, og han boom, fik plukket den her, trumhinde ud. Så hver gang jeg skulle tale med ham, så skulle jeg sådan super sådan høj pitch. Jeg skulle ligesom regulere pitchen, altså hvad hedder den, stemmehøjden. Så kunne han høre det. Det var ikke noget med volumen, så det er simpelthen frekvensen af stemmen. Så hvis der er nogen, der ikke kan høre, hvad jeg siger, så prøver jeg at række ham deroppe. Ellers skal vi bare have kvinder op, så de har den høj. Ja, så skal vi bare have kvinder op, og så kan de sige det. Det var god, Karl. Jeg tænker selv på synonym for den her. Jeg tænker selv på fraktaler.
Ja. Det der, de der mønster, man zoomer ind i, og så på et tidspunkt, så kommer man ind, så er det det samme mønster en gang til. Ikke? Så det er jo bare det. Det er ligesom symboliseret. Skal vi bruge mere tid på det, eller skal vi det? Det er okay. Næste. Levende billede. Ja. Der er Euklid X2, X3. Det evige, den evige skaberevne og det skabte. Når vi sætter de tre sammen, så får vi gode symbol. Og det kan vi jo bruge, ikke? Nu har mange har jo sagt forskellige ting om det her symbol. Er der noget, som vi ligesom synes, at der mangler at blive sagt om det, som vi skal sige om det? Fordi, altså, skal jeg begynde at køre igennem alle rigerne, eller tungerspektakler? Er der nogen, som... Altså, der er ikke nogen, som slet ikke har set det her symbol. Men jeg kan se, at der er dig dernede. Du har slet ikke set det her symbol før, vel? Op, jo. Jeg har gået så rigtig mange for. Åh, du kender. Det er fint. Ja, det gør jeg. Men skal vi så gå... Er der nogen spørgsmål til det her symbol? Jeg tænkte på det der X1, X2 og X3. Ja. Og måske lige sætte et par overordnede ord på... ud over... Altså... Ja. Måske lige sige en lille smule om dem. Altså nu har der lige været noget foredrag, og jeg synes, det er svært. Ja. Så lige en lille, nogle overordnede linjer. Jeg kan garantere dig for, at hvis jeg begynder at tale om det, så bliver det endnu sværere. Okay. Men nu er du advaret. X1, det er det evige. Altså vi kan ikke sanse X1. Det er uskarpt. Det er ikke nogen begyndelse. Så vi kan faktisk ikke forstå det med vores tænkeevne. Vel? Fordi hvad er det, vores tænkeevne? Det er vores intelligenslevn, det er noget skabt. Vi kan ikke forstå noget evigt med noget skabt. Så det eneste, vi kan sige om X1, det er, at det er noget, som er det levende i alle levende væsener. Men det er livet. Ja, det er levende. Det er evige. Så har vi også en evig skaberevne. X2. Det er det, der gør, at det, som vi ikke kan sanse, det bliver sanseligt. For det, vi kan sanse, det er det skabte, ekstremt. Så alt det, vi oplever, det er ekstremt. Det er det skabte, ikke? Det er en livsoplevelse, som Margit også vil på. Så når vi sætter de tre sammen, så ser det sådan ud. Vi kan ikke adskille de tre, men det er bare for at forstå det med vores tænkeevne, så kalder vi det X1, X2, X3, men faktisk så er det uadskilligt, det er en sammenhæng, ikke? Men for at kunne analysere enkeltdelene, så skiller vi det, men man kan ikke skille det. Altså ligesom, der er et sted i Livsborg, hvor han beskriver X1, som havet. Hvis du forestiller dig, under havet, der er helt stille. Så efterhånden, som du kommer til overfladen, så er der mere bevægelse. Så er der bølgerne på overfladen. Hvis du forestiller dig, bølgerne på overfladen, det er X3, og så mere nede under vandet, hvor det bliver helt stille, det er X1. Så du kan ikke dele vandet i. Altså, at der er nogle fine og mærkelige overgange. Så det er lidt det samme princip. Og hvad er X2, så? Det er skabe evnen, moderenergien, den syvende grundenergi. Nå, nu er det i forhold til det med havet. Nå, nej, men det er jo ligesom, det er bare for at forklare, at du kan ikke ligesom, ja. Du kan ikke adskille bølgerne fra havet. Ja. Du kan ikke adskille X3 fra X1. Okay. Eller X2, vel? Altså de hænger sammen. Ja, ja. Ja. Ja, hej. Og så kan man sige, at symbolerne, for eksempel antal liv, hele vejen rundt. Det er ikke lige det, der står der. Det er millioner af liv. Og sådan er det med Martinus symboler, at for eksempel femtakke, syvtakke, stjerner og sådan noget. Det er ikke altid, det betyder præcis lige noget, man synes, der ligner noget. Altså milliarder af liv. Ja. Ikke de der 3.000. Ja, hver, altså der er det symbol, vi skal forstå symbol. Det er jo ikke anatomisk korrekt det her. Det er jo sådan, hvad antallet ser ud. Ja. Altså, vi kan jo se, sådan ser pandeledet jo ikke ud, hvis vi slet ikke kigger ud på pandeledet, så ser det jo sådan noget. Men det er symbolisk for, at det er nemt at overskueligt at forstå.
Men det der, altså, at de skriver, beskriver nogle steder, at hvert livszone, hvert livsafsnit, altså hver farve, det er flere hundrede millioner år. Og så kan man lige sige, at de fleste symboler er let fattelige, og hvis ikke de var der, så ville det blive en underlig tekst at komme igennem. Ja. Så det er genialt, at vi har dem, ja. Så står man meget nævere. Det er genialt. Ja. Fordi så, når vi har alle de her symboler, så kan vi begynde at tænke i symboler. Så kan vi tænke, nå, det er symbol. Nå, hvad betyder det så i sammenhæng med den der sammenhæng og det perspektiv? Så kan vi bruge forskellige symboler ligesom til at tænke med. Det har jeg i hvert fald gjort. Og de der runde, hvide... Ja, de her, de er jo alle de levende væsener, ikke? Ja, ja. Og det er inklusive Martinus og Jesus. Ja, det er gudsønner også. Ja, det er alle gudsønnerne. Ja. Ja, det er kun mænd, jo. Gudsønner, ikke? Ja, på engelsk så hedder det jo Sons of God, og det er jo rigtig god altså, analogi, kan man sige, fordi sons, det er, du kan ikke se forskel på, hvis du staver det S-O-N, søn, eller S-U-N, sol, ikke? Ja. Så det er alle de her gudesole, gudesønnerne, ikke? Som er rundt i kanten her. Ja. De styres af moderenergien. Ja. Og det er jo en kvindelig kraft. Ja, det er rigtigt. Det var godt. Godt, vi fik den balance med det her. Og må det ikke Martinus og Jesus er dobbeltpolet? Jo. Ja. Det er både moderen og kvinderen. Det må man jo være her, ikke? Ja. Så vi tror, de kommer herop fra, ikke? Det er i hvert fald påstand. Så har de i hvert fald været dobbeltpolet i 500 millioner år, ikke? Man er dobbeltpolet hele vejen igennem, indtil man kommer over i dyreriget. Ja, man er dobbeltpolet hele vejen rundt i de her fem riger, og så bliver man en pol her i dyreriget. Og parringskærligheden, parringssympatien, altså dyrets paradis. Og så begynder vi at blive dobbeltpolet igen i slutningen af dyreriget, hvor vi bliver mennesker, altså menneskedyr, ikke? Så får vi dobbeltpolet. Altså frikøn kalder man det her. Man er ikke mand eller kvinde, man er menneske, menneskekøn. Ja, vi er køn som mennesker. Ja, vi er meget køn. Ja. Er man ikke to pole, det er planterigt? Altså, vi er jo altid to pole, men altså, den ene pole kan være mere eller mindre latent. Ja. Men hukommelsen, ja, den er latent i femstjernen. Ja. Det kommer på det næste. Ja. Det kommer her. Hukommelsen er latent her i det rigtige menneskerige. Ja. Og undskyld en lille bemærkning, og så skal jeg nok holde kæft af det. Nå, Gerne Larsen sagde en gang, at det var det mest geniale symbol. Det kunne have fyldt 100 sider, hvis man skulle beskrive, hvordan det er. Ja. Altså, det fortæller helt præcis, hele vejen rundt. Det er de bedste. Men det kommer du så til. Er det den her? Ja. Symbol nummer 9 i Lilles bog. Den har nummer 12 i. Kender du det? Ja, hva? Ja. Har du lyst til at forklare på 2 minutter? Ja. Hvorfor ikke? Man har fra neden af. Ja, så kom op og sige, så folk kan høre det. Vi har her med mineraler i øvrigt. Mineraler i øvrigt, planterede, dyrerede, det rigtige menneske, de rige og de goddomlige verdener. Og når vi for eksempel er... Du skal overdøve sirenerne. Eller vand til de passerer. Det var... Og vi er cirka her i slutningen af dyreriget. Og hvordan er vi? Vi er sådan der. Det vil sige, dyreriget, det ligger stadig tungt der. Planteriget og dyreriget, det er ret bredt, ikke? Var det hernede, vi var? Nej. Ja, det er ikke rigtig de farver der. Det var der. Ja. Og så det følelses, det rigtige menneskerige. Det er tiltalen nu, og hvis vi er her, så kan vi glæde os over, at vi går den vej.
Men vi har lige præcis den bevidsthed. Og der, det viser, at der er en lille bitte smule fra hukommelses. Den er latent, siger man. Men hvad er det? Intuitionen er latent. Nå ja, den er blå. Den er rigtig nok, den farve der. Og så er den næsten latent. Hukommelsen, er den grønt? Nej, det er intelligensen. Intelligent og følelse. Og det er de to, der vokser og er ved at blive stærke og føre frem til den kosmiske store følelse. Ja. Kan man sige. Men var det Erik Gerne Larsen, sagde man lige så god her? At det var et af de vigtigste og mest geniale og enkelste og nemt at forstå. Ja. Det kunne forklare mere end 100 sider, ja. Hvordan hele verden, hvordan alle væsener, hvordan de har det, planterne, ja. Der der. Mm. Og kan I tænke på, kan I komme i tanke på et synonym til det her? Hvor kan man se det her princip andre steder? Ja, jorden er opbygget. Jorden, så det er jo nødvendigt. Ja, sig noget mere om det. Ja, du har alle elementer, der går igennem jorden. Planterne, dyrene, menneskerne. Og de guddommelige verden påvirker også jorden. Okay, men jeg tænker mere på den der overgang. Altså, her. Nå, ja, men der er jo planter, der er planter, som er ude at udvikle dyre organer. Ja, men den der, der er kommission, så bliver den, så er den ikke, så er der kommission. Ja, den der, altså, kommunikation, og så aftalen, det der til, den der hele cyklusen der. Er der nogen, der kan tænke på noget? Ja, altså, jeg tænker på symbolet, er det ikke lige det svej? Det er noget, som ikke er Martinus, noget som... Nå, okay, nå, okay. Ja. Jeg kunne godt tænke mig et node partitur med et tema, der går igen, men har nogle forskellige variationer, og så er det den gentages og gentages. Ja, variation på et tema. Ja. Altså, Mozart, det er det meget det der, ikke? Så det, det er det samme. Jamen, det er ikke helt det samme, der er lige sådan en krøl på den. Ja. Anne? Nej, fordi når ikke det må være Martinus, så... Jeg ville have foreslået symbol 33. Ja. Men... Ja, nej, det er selve princippet med den der latente, voksende, kulminerende, aftagende, latente, cyklus, kredsløbsprincip. Og det er aldrig helt nul. Nej, det er aldrig helt nul. I mineralriget, der har vi en vældig intuition. Ja. Og også i planteriget, der er automatisk funktion af alt muligt. Det er nul. Ja. Altså man siger om instinktenergien, at det er det, der er automatfunktion, ikke? Det, der kører automatisk ud, vi skal tænke over, det er også det, man kalder instinktenergi, den røde farve. Men er der nogen, det der med synonyme, at have kommet på blandt dig? Ja, jeg kom til at tænke på månefaserne. Månefaser? Ja. Ja, det er interessant. Ja. Jeg tænkte på, der er så på fjernsynet, der var sådan en jordbæravler. Han havde noget med 10.000 hektar jordbær. Nå. Og så havde han forskellige sorter. Nå ja, noget i kop. Ja, så afhængig af, hvad nogen de kom tidligere, nogen kom lidt senere, så han havde altid jordbær at plukke, fordi der var altid nogen, der blev i modne. De blev bare i modne samtidig. Ja. Så det er jo lidt det samme, at vi har det modne stadium her. Det er der, hvor de kulminerer, ikke? Det er det modne stadium. Og det er det, som ligesom bestemmer, hvilket rige vi er i. Det er der, hvor den grundenergi kommer til fuld udfoldelse. Ja. De andre er der selvfølgelig også, men det er ligesom den bestemmende kraft. Jeg ved ikke. Ja? Jeg synes, vi har forklaret det symbol der, at man, når man får lagt ind de forskellige... energiers gjennomtrengningskraft. Yeah. Så kan man liksom lettere se at intuition, den er jo der hele tiden på en måte. Bare sånn litt svart. Og at den... Ja, der er et symbol senere, så har det med gennemtrengningskraft.
tæt til stranden, ikke? Mm-hmm. Altså, vi kan godt lige se det kort her. Mm-hmm. Altså, det Torik siger, det er, at intuition, den har den højeste tæthedsgrad. Nej, den laveste tæthedsgrad, altså den højeste gennemtrængningsevne. Det vil sige, at den er bare den fineste, højt tilbærende grundenergi. Og det, Martinus giver tal, så siger den 120. Mm-hmm. Okay? Mm-hmm. Og så siger han så, at den næst højeste, altså den næst, den, som er lidt længere væk fra exit, altså lidt længere væk fra guddommen. Intuitionen er tættest på exit. Hvis vi ikke tænker på modenergien, som jeg taler om. Ja, vi tænker på de her grundenergier. Intuitionen er den tætteste på guddommen. Så går vi ud derfra, og så bliver den grovere og grovere i det der, hvad hedder det, altså grovere og grovere i, og man kan også kalde det density, hedder det på engelsk. Density. Det vil sige, at materien, eller det materie, det er lavet af, det bliver grovere og grovere. Vibrationshastighed. Ja, vibrationshastighed. Jeg ved ikke, hvad vi kalder det. Altså, Martinus kalder det tæthedsgraden. Ja. Gennemtrængningsevne. Ja. Så hvis det er tæthedsgraden, gennemtrængningsevne, ja. Der er også nogen, der skal kalde dem dimensioner, ikke? Der er højere dimensioner og lavere dimensioner. Ja. Og der er noget faktisk fysik, som hedder tæthedsgrad, altså density, densitet på dansk. Densitet. Der er nogle stoffer og mineraler, der har meget stor densitet, ikke? De er også tunge som bly. Og så er der nogle, som har finere tæthedsgrad. Det er sådan noget som vand, det er jo finere bly, ikke? Så jeg ved ikke, om vi skal bruge for begrebet. Hvis vi bare bliver enige om, at vi kalder tæthedsgrad, og det har 120. Det vil sige, at det er det fineste. Fineste vibrerende. Og så er der 100, det er jo kommelsen. 80, det er intelligens. 60, følelse. Forværk, tyngde. Og 20, instinkt. Instinkt er den groveste. Der er den laveste tættestræk. Er vibrationshastighed og gennemtrængningsevne? Ja. Altså det er to ord, der står i det tredje. Kan du forklare lidt om det, så meget? Jeg kan ikke forklare, hvorfor han bruger. Det er bare de to ord, jeg kender fra det tredje testamente. Så jeg kan godt lide at bruge ord fra teksten. Så som jeg forstår det, så gennemtrængningsevnen på 120, det betyder så, at den har det største gennemtrængningsevne. Absolut. Okay, det er nemmere at forstå. Ja. Altså, når du bruger ordet tæthed, så kan jeg bedre lide, at det er begrundelsen for tyngde energi. Okay. Og jeg har, der kan vi godt gå i meget gerne dialog, for jeg har ikke helt præcis fået en forklaring på, hvorfor bruger han tyngdeenergi. De fem andre begreber på de andre grundenergier, dem har vi også i det danske sprog, men tyngdeenergi, den har vi ikke rigtigt. Jamen det er ikke tyngdekraft. Det er ikke tyngdekraft. Det er ikke, og jeg kan se på engelsk, og også på Esperanto, der bliver det gravito og basic gravity energy, og det mener jeg, så ville han jo have skrevet tyngdekraftenergi. Jeg mener lige præcis, at tyngdeenergien, det er der, hvor vi er mest kulmineret inde i materien, altså i tætheden, hvor vi har fokus på partiklen, på stoffet, frem for det, der ligger imellem partiklen, for at sige på den måde. Så er selve karakteren, det er så hissighed og selvviskhed, altså hele det overlevelse. Ja, men selve det her. Tyngdeenergien er verdensalderets varme, ikke? Jo, det er så karakteren. Udledende, eksplosiv. Hvor følelsen er den sammentrækkende, kølende energi. Ja, og de to, de holder hinanden i skak. Spændingsforhold. Og det er det, der giver os vores livskraft. Hvis vi får varme, så er vi ikke sunde. Hvis vi får kolde, er vi heller ikke sunde. Det er den der balance. Lige tilpas, ikke? 35 grader. Ja, det er lige tilpas, ikke? Der er det 37,8. Ja, nu er det 36. 37,2. Ja, det er det for mig. 9,1 Fahrenheit. Hvis der er nogen, der ikke kan sætte sig til skæring. Skal vi sige mere om det her symbol? Er der noget, vi mangler, siger det? Altså, det er bare en ting, jeg har let efter. Jeg har ikke rigtig fundet, så jeg har ikke let nok. Det der med de tal, du siger, hvor kan du sådan lige sige, det er støbtigt, og der, det savner jeg. Ja. Jeg har tænkt over det mange gange. Tallene står, så du kan bare søge på martinus.dk. Livets bogbind.
Hvis man kan finde ud af at søge på det der, hvad det ikke er rigtigt. Det er lige hvis bog, så det er ikke for rigtigt. Ja, lige hvis bog. Okay. Så er det bare en snævring. Så er det en snævring. Ja. Så hvis I ser det her, hvis I forestiller, at I tager det her, grundenergiens kombination, det er det samme princip. Der er forskellige tidspunkter, hvor det forskellige grundenergier modnes, kombinerer, og så lægger vi det bare ud her. Så er det det samme princip, der gentager. Så det er bare illustreret på en lidt anden måde. Ikke? Og det er det samme. Altså fra hudsymbolet, hvis vi tager et røntgenbillede der, så får vi det her. Det er det samme. Vi ser bare lidt mere detaljer. Det her, det er nogle skrælder. Ja, det er tørt skrælder, og så kører det bedre. Så vi har igen de der gule sønder. Ja, der er kun en stage i stedet, der er de der vores. Den der sorte streg, der går rundt, ja. Hvad er det? Ja. Jeg skal lige tage, men jeg vil lige sætte færdigt anders. Der arbejder vi. Der arbejder vi. Det er bind 2. Jeg var så på bind 2. Bind 2? Ja, så. Du har bare vist det. Ja. Altså okay, er I med? Er I med på det her med hovedsymboler og grundenergi? Det her symbol? Ja. Det er rimelig overskueligt, ikke? Jamen, det er bare de to lagt sammen. Den der, plus den der, lige med den der. Ja. Ja. Ah, det må du godt sige lidt mere. Den der, så tager vi røntgenbilledet af den, så kan vi se lidt mere detaljeret, hvad det er, vind og så forskelligt, og så får vi det der. Der er også de der sådan, sorte streger. Ja. Og tyk og tyk. Ja. I kan se her, at fra før, så kunne vi se, at det er den orange, der kombinerer her, ikke? Vi er dyrerede. Den orange farve dominerende, det vil jeg så sige tyngde energi dominerende. Det kan vi også se her. Men lidt mere detaljer kan vi se, at den kulminerer, men så aftager den herover for at blive latent. Den er latent her. Og så begynder den at vokse igen her. Og så kulminerer den her. Kulminerer her. Så vi kan se, hvordan den aftager her, bliver latent og vokser og kulminerer. Sådan er det med alle de andre også. Fordi at tyngdeenergien kulminerer her, så siger vi, at det er mørkets kulmination. Tyngdeenergien, det eksplosive princip, det udløbende princip, det verdensættelse, ild, det er også det drevende princip. Hvis det ikke bliver holdt i spænding af kærligheden, altså følelsesenergien, så går det mok, og så har vi krige og gråd og tænder knisset alle steder, ikke? Så her har vi mørkets kulmination. Det er derfor, der er sådan en mørke, der kulminerer her. Der er en lille smule lys, der begynder at vokse, og så kulminerer herovre i, kan se, hvor institutionsenergien kulminerer. Så det er fuldstændig symmetrisk, altså. Med alle, altså det samme princip gentager sig med alle farverne, ikke? Så kan man så gå ind og undersøge det, man er interesseret i. Nej, det var den, bare det. No. Det var den sorte elastiktråd der. Ja. Der er en elastiktråd her. Der er en sort elastiktråd. Hvis vi prøver at følge de der rigger der, så prøver lige at se, hvad sker der. Hvis jeg nu har fundet en orange, så ser jeg, hvad det er for en form, der er der. Nå, den er jo lige der. Det er så der. Og hvad betyder den sorte elastiktråd? Jamen det afgrænser, det prøver jeg ligesom at bare huske på, at der er, på hovedsymbolet har vi dyreriget her. Det er altså her dyreriget. Det er dyreriget, fordi at det drevende princip kulminerer her. Okay? Så har vi det rigtige menneskerige her, fordi at kærligheden kulminerer her, altså følelsesenergien i balance med intelligens, kærligheden kulminerer her. Ja. Kærligheden er ikke indvæsen og immateriel og udvikling, man er inde i materien, ja. Og så er man ude af materien. Ja. Man udvikler sig ud af materien, det er det, vi er i gang med i øjeblikket, fordi vi er her i udviklingen, vi er på vej rundt, i, som Margit sagde, at udviklingen går mod ud af her, ikke? Vi har spiratet nu. Og vi er her, og vi går den her vej i udviklingen.
ud af materiet. Væk fra det drænende princip, det er vi træt af. Det er jo middag, ikke? Vi skal have noget andet. Vi skal have noget lys, dejligt. Det er da ikke det elastik, tror jeg, vi skal. Altså går vi efter det gule her. Det er elastiktråden, der viser det. Jeg forstår ikke en klub, så. Okay. Nej, det synes jeg heller ikke. Er der nogen, der kan klare det på en anden måde, end jeg har, som har forstået det? Er den sorte? Den sorte elastiktråd. Ja, den har jeg også i tvivl. Har tre inderpunkter og tre yderpunkter. Ja. Det giver sig. Det fortæller jo lidt om, at der er tre linjer i gyldrummet. Den som er i klimaks. Selvfølgelig er det jo tyngdenergien, der er mest i klimaks, men hvad hedder det, mineralet? Jo, så den bærende energi i det tilværelsesplan, først er den tiltagende, så er den kulminerende, og så er den aftagende inden for det samme tilværelsesplan. Det er det, ja, præcis. Er det ikke så klar, hvad det hedder? Fedt. Nej, dig. Hvad du hedder, dig med bønnen? Vi er mange, der er taknemmelige for det. Du rejste op og sagde, at vi skulle have en fællesbøn. Det er godt. Nej, jeg kan ikke se det helt klart. Prøv at nogen, der kan forklare, hvad det hedder. Hanne. Nogen, der har lyst til at forklare Hanne det. En gang til. Ja, en gang til. Hanne. Ja, oh, altså, det er over i tyngd energi. Prøv at gå op. Tak. Altså, som du sagde før, så er det tyngdeenergien er kulmination her. Okay? Og hvad viser den sorte streg? Og så den sorte streg siger her, at du har den røde farve. Den er med i det her levende væsen her. At det er de her tre, altså den røde, orange og den gule farve, er de tre grundenergier, der er mest dominerende udsat herovre. En stændig energi og i guddommelige verden er kombineret derovre. Så det fortæller bare, her går det op i klimaks, og her aftager det igen. Det dyrske, det dræbende princip aftager. Så det er kombination her. Her er det tiltagende, og her er det aftagende. Det er sådan en pyramide, der går op. Det er klimakset her. Forstår du det? Og hvad så i den altså ligesom at hvis du nu har et æble, der modnes, her er det umodent, og her modnes det. Ja. Og her rådner det. Det næste. Hvad så med det gule kombineret? Ja, den næste. Så er det følelser, der tiltagende. Ja, det går selvfølgelig den anden måde. Nej, den går jo også i tiltagende. Ja, den er også tiltagende. Det er bare sådan en måde. Tiltagende, kombinerende, aftagende, inden på det samme tilværelse som dag. Ja, det er rigtigt. Det mener jeg. Det er faktisk rigtigt. Sikkert. Nå. jeg fornemmer med den lille der. Og så for moderenergien, den er jo her lige meget ude. Ja, der er en. Den lille, ikke? Den lille, den er. De der dobbeltsider. Ja. Eller ringe eller sådan. Ja. Og også inde i midten er der også lidt af rundt om. Og det der, er det intuitionen? Ja. Den er der til. Ja. Og her i det rigtige menneskeplan, er det hukommelsen, der er til. Ja. Ja. Det kan man godt mærke. det kunne så sige, at vores intuition, den er meget latent. Jo, men den er faktisk ikke. Den er meget latent, men den er mere potent end de andre, så derfor har den alligevel noget, jeg skulle have sagt. Den har er den nok, ja. Det er jo det med gennemtrækning. Det der gennemtrækning. Ja, præcis. Yes. Ja, tak. Det var sgu godt. Det var sgu godt. Det var sgu godt. Jo. Ja. Er der nogen spørgsmål? Ja. Uddybende kommentarer? Ja. Jeg kan godt se. Nej. Det rigtige menneske er helt oppe i toppen. Det rigtige menneske i det her, det er denne afdeling, der er her. Fra den streg, hvor kosmisk bevidsthed starter med stjernen, til den anden streg her, som er indgangen til det grønne kulminerende. Altså visdomsnødet kalder han der, hvor det grønne kulminerende til gæst er en kulminerer. Her, lige her, det er det rigtige materi. Den der lille ting, det er en pizza, vi har lige taget en sjæde ud af pizza. Shit. Ja. Der har vi den der, men det rigtige materi. Fortsætter vi godt i sikten? Ja, udviklingen går den her vej, så vi bliver ved med at blive mæt af
den der kombination af grundenergier, som er her, vi bliver ved med at blive med af det. Det er lidt altid med drivkraften, at nu længes vi efter noget andet. Når vi så bliver kombinerende med af følelsesenergien, så længes vi efter den næste grundenergi, som er den grønne. Og så bruger vi så flere hundrede millioner år om at æde af den grønne, til vi er med af den grønne. Og så fortsætter det. Så bliver vi med at blive med af den grønne, og så frastødes vi af den grønne, og så længes vi efter den blå, og så bruger vi flere hundrede millioner år for at kombinere den blå. Og så således fremdeles, ikke? Det er det, der er princippet. Og så flere hundrede millioner senere, så er vi trætte af freden, så skal vi have noget endnu mere fred, så skal vi have noget her, den grønne, blå, lys indigo, rød, og så kommer, der skete noget her, hvad skete, det er jo ikke en cirkel, vel, udvikling, der skete noget, vi hoppede derfra og dertil gennem udviklingsspiralen, hvad er der, der er sket? Ja. Tore siger, at den kommende højere spiral. Ja. Det er det der udviklingsspiralen, ikke? Fordi det ville jo være kedeligt, hvis vi kom hele vejen rundt, og så var vi her igen. Altså, det er ligesom cirkus og ringer, det har vi set. Vi er nødt til at sige cirkus igen. Altså, vi er nødt til at, ligesom, at komme videre. Nu sker der noget nyt. Altså, vi kan gå igennem de samme riger en gang til, men som kludevæsen. Det er jeg tager med på, ikke? Efter ikke at tage en milliard over, eller hvad? Ja, nu er der lige to. Jeg ved, at dig først, og så Kaj. Kaj. Ja, man kan sidde og undre sig over, måske, at det kommer ind i det rigtige menneske, hvor I følelser og intelligens, mægtig intelligens, hvorfor søren føler de ikke med i. Der er det så intuitionen. De to tilsammen er ligesom med til at danne intuitionen. Det er den, der afløser intelligens og følelse. Men de er i intuitionen på en eller anden måde. Intuitionen er jo nok i sig selv. Altså, vi kan gå op i verden. Her, du taler om intuition kombineret her, ikke? Ja, og så siger du, hvorfor så den gule, den er helt aftagende, ikke? Ja. Og grønne. Ja. Men der er det så den blå. Er ligesom en kombination af de to, og videre bygge på det. Ja. Man kunne godt undre sig over, man kunne undvære følelse og en DPS, ikke? Jo. Men det er intuitionen, ja. Over 10 gange mere. Alle grundenergier er der altid, ikke? Jo. Om en latent eller kombinerende. Ja. Ja. Det kan ikke undgå, at alle seks er der samtidig. Men det styrkeforhold, det er relativt styrkeforhold mellem, som bestemmer, hvor i udviklingen vi er. Men hvad er det, der bestemmer, hvor i udviklingen vi er? Det er jo sult og mættelse. Det er jo, hvad vi længes efter, og hvad vi frastødes af. Fordi når vi har kulmineret følelsesenergien, så er vi ikke sultne efter det mere. For hvordan kommer vi så videre? Så er det jo kedeligt hele tiden. Altså i en evighed bare at kulminere følelsesenergien. Alles energi. Det er ligesom, at hvis man har sin livret, og så spiser man sin livret, og så spiser man sin livret, og så spiser man sin livret i flere år, så lige pludselig så er det altså ikke sin livret mere. Du spiser sin livret hver dag i en evighed, ikke? Så det er jo det er bevidsthedsfornyelsen. Det er mættelsen og sulten efter noget nyt. Det er den der bevidsthedsfornyelse. Det er derfor, vi er nødt til at, som Karma sagde, gå ind i materien her, for at få fornyet vores bevidsthed, kombinere mørket, for så at blive frastødt af mørket, og komme ind i lyset en gang til. Ikke? Så føles lyset nyt, fordi det er en kontrast. Vi har fået vores bevidsthed fornyet i kredsløb. Ja. Man spørger noget. Ja. Men hvorfor er det så, at de bliver større, de røde, jo længere vi kommer opad?
på den her symbol. Ja. De kosmiske spiral. Altså, det er jo symbolteknisk. Ja. Du kan ikke lave alle dem alle sammen samme størrelse, så det får du ikke en spiral. Det er jo ja. Kan man ikke også sige, at altså, organismen bliver større og større? Den evig. Altså, ja, altså se selvfølgelig perspektivisk, men altså min organisme her er jo mindre end jordklodens organisme. Ja, ja. Så derfor er det jo også, altså spiralkredsløbet, som jeg ser det, der er det jo også rent, ja. Altså i den skabte verden, får du en større og større organisme og livsoplevet igennem. Det er livsoplevelsesevnen, der bliver fornyet igennem ja. Spiralkredsløbet. Ja. Der er også noget tegneteknisk i det. Ja. Altså cirklerne er jo større, så bliver felterne jo også større, ja. Ikke? Jo. Men hvis man også ser på, hvis man kunne se på det som en trakt nedad, ja. Så kunne de godt være lige store. Jo, det kunne de godt. Ja. Så, og det er jo perspektivprincippet, ikke? Ja, fordi det kan godt være, at hvis du står på en vej og ser langt ud, det er en lige vej, og så ser du, at der er et lille bitte træ der, ikke? Ja. Men så når man ind til træet, så det er ikke noget, der betyder så meget. Det betyder ikke noget, det der. Nej. Men lige for at vende tilbage til det der med kloden. Altså, vi bliver klodet væsner i næste spiralkredsløb. Ja, hvad? Ina? Den har jeg... jeg har egentlig aldrig brugt mig om den. Nej. Og jeg vil sige, at det er tegnet som et symbol. Men jeg ved ikke hvor, men jeg har hørt... af Kurt Christiansen, at nogle steder, der er der altså en del, der er der beskrevet nogle mellemformer. Ja. Så derfor, at vi bliver klodevæsen næste gang, det er rent symbolisk, det vi ser her. Og ikke, der kommer altså, der er altså andet. Det var bare helt, det er derfor, jeg sagde øvel. Der er nogle mellemliggende spiral. Det kommer vi ikke ind på. Der er nogle mellem, hvad? Hvad sagde du? Jeg har længe undret mig netop over de ting, ja, det gjorde jeg også. Ja. Men det er blevet bedre forklaring, det er nu, så man kan gå dybere af. Og hvis man vil, lære mere om de mellemlæggende spørger, så kan man gå til ene og spørge. Nej, fordi jeg kan ikke. Så er Kurt Christiansen, der desværre er syg. Du ved vel noget om det? Ja, fordi jeg har spurgt. Det er godt. Og vi kan se, der er jo altså, de her seks eller syv principper, er der jo, ikke? Der er atomer, celler, organer, biologisk menneske, organismer, blodorganismer, solsystem, galakse. Galaksehovedet, som er det samme som... En masse galakser. Så også er det perspektivet. Så det her princip her gentager sig her. Der er kun 20 principper. Så kommer altså galaksehober det samme som partikler eller atomer. Så kommer der samlinger af galaksehober, det er det samme som celler. Så er der en kollektion af samlinger af galaksehober, det er det samme som organer. Og så en samling af det. Så har vi en menneskelig skikkelse på en eller anden makrokosmisk plan, ikke? Og det samme gør sig gældende i mikrokosmisk. Altså, inde i partikelprincippet, altså atomer, der har vi galakser. Ja, og så går den videre, så er det solsystem og så videre ned ad uendelig i mikrokosmos og uendelig i makrokosmos. Altså, jeg vil lige sige, at det er en pædagogisk forklaring, fordi især det med vores, det vi har inde i os, ikke? At vi har vores organer, og at de består af celler, ikke? Altså, det er en form for, det er det, der er, det er derfor. Det er levende væsener inde i levende væsener. Ja, og det er derfor, at den er, forklaringen er lavet sådan. Ja. Og jeg tror, jeg vil nok sige, at det må være hamrende vanskeligt at forklare på anden måde. Ja. Så det er den der livsenhedsprincippet, den første bog, vi starter med, som egentlig er her, ikke? Liv ind i liv, ind i liv, ind i liv, ind i liv. Det levende. Russiske dukker kan det også være, ikke? Jo. Ja, skal vi ikke holde her en lille pause? Jo. Ja. Så er det jo kun fra i dag og omkring 1500 år frem, at vi overhovedet har behov for det der. Fordi der er vi jo efter 1500 år, der er vi jo nået så langt, som vi kan jo selv se, hvad det handler om. Ja, og vi holder pause til
4. Ja. Ja, vi kan selv se, hvad det handler om. Så kan vi snakke om det. Ja. Det er jo ikke, at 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 det er jo ikke,
Thank you.
Det er meget, at vi skal have det.
Ja.